Når man en tidlig forårsdag, lidt syd for Aalborg fra Hadsundvejen ser mod øst, hen over den store nypløjede mark, fornemmer man, hvorledes Gudum Kirke på sin bakketop troner over det flade landskab. Bygningen domineres af det brede hvidkalkede vesttårn, der utraditionelt har gavlene mod syd og nord. Tårnet blev i senmiddelalderen føjet til den oprindelige romanske kirke fra omkring år 1200. Kirken består, som næsten alle kirker, af et skib mod vest, og øst herfor et kor med en halvrund afslutning, en apsis. Samtidig med tårnet blev det hvidkalkede sakristi opført ved korets nordside. Den oprindelige kirke er på typisk jysk manér opført af flot tilhuggede granitkvadersten. Apsidens sokkelsten er flottere end resten ved en rigere udformet profil. På en enkelt kvader i apsis ses i et fladt relief et kantet ornament, et Sankt Hans våben. Mod øst er bevaret en låge, der i dag fører ud til en mark, men oprindeligt til en gammel, nu nedlagt kirkesti. Et stendige omkranser den åbne kirkegård, hvorfra man kan skue langt ud over landskabet.